Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så har jeg Sonja med igen, og hun var også med i vores challenge inde på... Ja, den var længe ude i beskrivelsesboksen. Men i dag så skal vi lave et... Genbrugshaul! Fordi vi har veninde, der vil genbruge, og vi har også lavet en anden video for lang tid siden vores genbrugshaul. Og det er faktisk en af de populærste videoer på min kanal, og det er faktisk den populærste video på min kanal. Så det var længe ude i beskrivelsesboksen. Men nu laver vi sådan en par tour, selvom det er sådan et år siden, jeg lavede den. Eller vi lavede den, så vi kan bare komme i gang. Yes. Yes. Vil du starte? Jeg starter. Godt. Starter vi med Mission Afrika. I Mission Afrika, der købte jeg den her bælte. Og den er sådan rimelig nice, fordi der er sådan... Der plejer altid at være to... Nej, et hul. Men nu er der simpelthen to huller. Så det er faktisk rimelig nice. Detaljer. Hvad koster det? 10 kroner. Virkelig billigt faktisk. Mm. Ja. Og vi får sådan nogle poser. Det er faktisk lidt... Jeg tror bare, at de har fundet nogle poser. Det her, det er noget med vin at gøre. Ja. Der købte jeg sådan et tørklæde her, fordi at jeg har set, at man sådan kan putte det både rundt om halsen, men man kan også putte det på sådan sin taske. Vil du lige tage min taske? Hovsede. Så har jeg min taske her, og så kan jeg sådan, jamen sådan binde det rundt om. Sådan, ja. Så det tænkte jeg bare, det kunne være mega flot. Ja, og det er sådan et med blomster på. Ja, og det koster bare 20 kroner, det er jeg mega glad for. Den er virkelig flot. Det sagde du også i den anden. Mm. Det er virkelig flot. Den anden i vores anden video. Ja, 20 kroner for det. Så er det Mission Afrika. Nej, det er ikke Mission Afrika. Det er Røde Kors. Nå, og så er det Røde Kors. Ja. Der har jeg købt den her striktrøje, fordi ja, nu er det jo snart vinter. Ej, og... zoomer lige lidt ud. Okay, nu er der er jo snart vinter, og så er det jo godt med striktrøjer, så ja, den har jeg købt. Den er sådan grøn turkis-agtig. Ja. Og så har den sådan en turtleneck, er det ikke? Turtleneck, ja. Hvad var den fra? Den er... Det ved jeg sgu da ikke. Kig ind i den. Lipo et eller andet mærke, som vi ved. Yes! Der er nogle rigtig glade for. Mm-hmm. Hvad koster den? Den koster... Var det ikke sådan... 30? 30? Mm. Jo. Okay. Jeg tænkte faktisk, at du bare viser en ting til. Godt. Jeg har kun købt én turtleneck. Jeg har faktisk købt noget. Jeg har købt et armbånd, og det er sådan et her. Sådan et... Det er mega svært at se, men der kommer lidt close-up. Det er bare sådan et perlet, som der ligner, man lavede der med mindre eller sådan. Ja, det er bare mega fint. Og det kostede 5 kroner eller sådan. Yes, mega glad for det. Dig? Så har jeg købt en gul t-shirt. Jeg faldt bare hurtigt før den, fordi den er så flot, og det er en gul farve. Så er det faktisk klæder. Ja, gul klar. Ja, det er godt. Så hvor er den fra? Clear. Et eller andet element. Et eller andet mærke, ja. Ja, den kostede 25 kroner. Det er jo okay for en t-shirt. Mm. Og så kommer det sidste faktisk, som jeg har købt. Ja, jeg har købt. Og det er den her hvide t-shirt, og jeg har også sådan... Så har jeg købt den her hvide t-shirt, og det er egentlig bare fordi, sådan, jeg kan godt lide hvide t-shirts, har I nok lige fornemmet. Ja. Fornemmet. Mm. Ja. Men jeg mangler bare sådan en helt basic en, fordi at jeg har en anden en, men det er sådan, der er sådan en V-udskæring her. Og jeg gad bare gerne have en, der var sådan, bare sådan helt normal klassik. Ja, så den købte jeg, og den kostede 25 kroner også. Ja, jeg blev mega glad for dem her hvide trøjer, men det er også fordi, jeg blev brun, så det klæder mig hvide. Ah, hej. Så den er jeg mega glad for. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at se sådan bleg ud i den, når det bliver vinter, men det finder jeg jo så ud af. Ellers så bruger den bare som hjemme trøje. 25 kroner er virkelig, virkelig glad for. Men det var jo sådan set alt for vores genbrug. Like, hvis I gerne vil flere. Ja. Men ja, ellers så ses vi jo bare i min næste video. Hej, hej. I stopped it. With another phone. I stopped it.